Velkommen til Matematik C på Flex. Jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset. I den her video vil jeg vise dig lidt rundt i Flex-rummet, så du bedre kan finde vej. Allerførst kan vi se herude i højre side, der har du faktisk en oversigt over dine lærere. Det er sådan, at der er som regel flere lærere, der deler et Flex-rum, og du er tilknyttet en af dem, så du skal lige have styr på, hvilken en af lærerne det er. Så er der en statusbar, hvor du kan holde øje med, hvordan det går med din opgaveaflevering. Det er sådan, efterhånden som du afleverer opgaver herinde i Flex-rummet, så vil de her firkanter blive grønne. Så når du er færdig med kurset, så har du forhåbentlig afleveret alle opgaverne. Så er der her et link til Edcom. Edcom er et læringssystem, hvor det faglige stof bliver gennemgået på videoer, og der er quizzer, og der er interaktive elementer. Så det er der, du lærer matematikken først og fremmest. Så er der noget her, hvor du kan se, hvordan du kan bruge bogen. Også du får udleveret en fysisk bog, eller du kan få en fysisk bog, hvis du gerne vil. Og så kan du se, hvordan siderne i bogen hænger sammen med modulerne. Der er noget sidste nyt, hvor der ikke står noget endnu. Der vil vi en gang imellem skrive, når der er nogle nyheder. Her kan du hente en formelsamling. Ja. Kan vi gå op i toppen. Og så kan vi se her, hvor der står åben uddannelsesmoduler. Hvis man klikker, så åbner der en række moduler op. Og der er 9 moduler. Modul 0 til 8, og det er så de moduler, du skal arbejde dig igennem for at gennemføre kurset. Inden jeg går i gang med at gennemgå nogle af dem her, så går jeg lige ned her og ser, hvad der ligger her. Her er der et debatforum, det vil sige, det er her, du kan stille spørgsmål og komme med kommentarer, og så kan du få svar af medkursister eller af lærerne, vi kigger også med. Så endelig stille spørgsmål her. Her er der noget om kurset. Du kan klikke ind og læse lidt mere. Og så er der en oversigt over modulerne. Der kan du læse lidt om, hvad modul 0 indeholder, og hvad modul 1 indeholder. Der er altså navigation herover i højre side. Så er der noget om materialer. Kan du se, og her kan du også se, hvordan bogen spiller sammen med modulerne, altså hvilke nogle sider i bogen, der passer til hvilke moduler. Og endelig er der noget om eksamen. Det er nok mest interessant, når det nærmer sig lidt mere. Og hvis du klikker ind her, så kan du læse lidt mere om den skriftlige og mundtlige eksamen, og vi vil også komme med nogle aktuelle oplysninger, når eksamen nærmer sig. Det kunne fx være tid og sted for eksamen. Og endelig er der noget om bogkontorets åbningstider. Så lad os prøve at gå op her i uddannelsesmodulerne. Og så kan vi jo starte med modul 0. Det er det første modul, du skal lave. Så nu har jeg klikket ind på det. Og så står der lidt om, hvad det handler om. Og at du kan få Office 365 som kursist her på KVUC. Kan du få det gratis. Det kan du læse mere om hernede. Der er en skriftlig aflevering i modul 0. Og den kan vi klikke ind i her. Man kan faktisk også få den frem herinde, men nu klikker jeg her. Så står der noget om, hvad du skal gøre. Der er faktisk også lidt hjælpevideo her, om hvordan du kan bruge formeleditoren. Modul 0 er sådan en meget teknisk aflevering, så der er ikke så meget matematik i det. Og så det var modul 0. Lad os gå tilbage. Se, nu kunne det jo være fristende at klikke her for at komme tilbage til uddannelsesmodulerne. Men der skal man altså lige klikke et par gange for at komme tilbage. Og ligninger og tal, det er modul 1. Det er det første sådan rigtig matematikfaglige modul. Du kan læse lidt om modulet her. Og blandt andet skal du stifte bekendtskab med Edcom. Det er det her system med videoer og quizzer og interaktive animationer. Det er i Edcom, at du laver quizzer, og det er sådan, at i alle modulerne, de består af mindst 2 afleveringer, nemlig nogle quizzer i Edcom og nogle skriftlige afleveringer, og så kan der være nogle temaopgaver også. Quizzerne i Edcom, dem kommer du ind til ved at bruge linket herovre i højre side, og når du klikker her, så kunne det for eksempel se sådan her ud.
Det er ikke sikkert, at dit rum lige hedder det her, men altså, det er noget i den her stil. Så ligger der noget vejledningsmateriale til, hvordan du kommer godt i gang med Edcom. Det ligger længere nede her. Og hvis vi scroller endnu længere ned, så er der nogle, der kan du læse om de faglige mål for modulet. Og der kommer den skriftlige aflevering, og der er også nogle hjælpevideoer til modul 1 om brug af lommeregner og om, hvordan man kan løse en formelopgave. Så det er altid, altså hvis du nu skal samle op, så skal du altid lave nogle quizzer i Edcom. Dem kommer du ind her og laver der, og der er lidt vejledning til Edcom hernede. Og så er der en skriftlig opgave, og jeg kan gå ind i den ved at klikke her på knappen. Og så kan man se, at der ligger noget her, som du skal, det er her din opgaveformulering er, og så skal du aflevere den. Ja, nu er jeg inde som lærer, så der er ikke nogen afleveringsknap her, men når du har besvaret opgaven, så afleverer du den. Ja. Det sidste, jeg vil vise, det er noget om, hvis man går helt herned i det sorte område, så er der en masse praktiske oplysninger, for eksempel biblioteket, der er også noget om IT-hjælp, det kan være, du får brug for det. Studiekort får du i hvert fald brug for. Noget om værksteder, der er for eksempel et matematikværksted, hvor du kan få hjælp af en lærer ved at komme ind på skolen. Der er også noget om prøver og eksamen. Og så er der noget vejledning her, især den her HF Flex, den vil jeg anbefale at gå ind og kigge lidt i. Der er for eksempel noget om at komme godt i gang med Flexen. Der er nemlig sådan lidt opsamling på her med alle de informationer, som du har fået. Der er for eksempel en masse informationer i din velkomstmail. Du kan læse noget om Moodle, eller det vi nu kalder mit KVUC. Der er også lidt vejledning til, hvordan du kan tjekke dine afleveringsdatoer. Og hvis du har problemer med din første aflevering, med at finde ud af, hvordan du afleverer den, så er der lidt hjælp her. Og du kan også få lidt hjælp her til at finde ud af, hvordan du får feedback på din opgave, hvordan du kan læse feedbacken på opgaven. Ja, så tror jeg, vi kom godt i gang. Ja, se her. Man kan ikke åbne og lukke uddannelsesmodulerne, medmindre man står på forsiden af rummet. Så nu klikker jeg lige ind her. Sådan, og så kan man åbne dem. Det er sådan et lille irritationsmoment. Men bare, hvis ikke du kan åbne uddannelsesmodulerne, så gå ind på forsiden af rummet. Så håber jeg, at du kan komme godt i gang med dit flexstudie.